Det vi tror der vil ske, det er at inden i kartoflerne der er vand, og ude i saltvandet der er salt. Og vandet vil gerne derhen hvor der er salt, men kartoflens cellemembraner, de vil ikke lade saltet komme ind. Så derfor kan der ikke komme salt tilbage ind i kartoflen, og derfor vil vægten falde på kartoflen. Nu har vi så taget glas 1, 2, 3, 4. Og så har vi taget nogle kartofler, nogle strimler, og så har vi vejet dem. Og nu vil vi skære dem over, og så de ligger nede i bunden, og så vil vi putte noget saltvand på med forskellige mængder af salt. Og så vil vi jagte osmosen. Hvad er det, du laver nu? Nu er jeg i gang med at tørre vores kartofler, som har været saltvand. Og indtil videre kan vi se, at der hvor der ikke har været noget saltvand, der er vandet trukket ind, og så er den blevet tungere. Og der hvor der har været salt, der er der foregået osmose. Og den vejer så nu mindre. Skal vi se med den her med glas 4. Den er blevet tør nu. Den vejer. Skal vi se, den skal være lidt mere tør, tror jeg. Kom on. Den vejer. Den er også tørvægt. Okay, den vejer så 8,78. Hvad kan vi konkludere? Det før var den 10,6. Kan I se skemaet der? Og så kan vi så konkludere, at der er foregået osmose, og at de vejer mindre, end de gør før.